Hvis man sådan forestiller sig en pedels kontor, så er der sådan mellem diverse værktøjskasser en støvet reoltit, og så er der gamle ringbind, som står hulter til bulter med information om bygningen. Men lige præcis det syn, det er snart fortid. Et program kan nemlig rengøre reolen for uoverskuelige og støvede mapper og gøre hverdagen lettere. Studio DNA hedder det lille østjyske firma bag programmet, der håber på at gå fra iværksætteridé til markedsførende inden for bare de næste par år. TH, Langs HF og VUC i Silkeborg, de er begyndt at bruge det, og vi har sendt Andreas Nygaard afsted for at se nærmere på husets DNA. Ja, hvad der før var pedellens vigtigste redskab, altså en skruetrækker og en hammer, det er altså skiftet ud med en iPad. Og vi har simpelthen taget reolen under armen, og så står vi her ude i huset med den lille skærm i hånden. Og pedel, Jan Nissen, lige for at få det helt på plads, hvad er et hus DNA egentlig for noget? Husets DNA, det er jo et sted, hvor vi ligesom har fået komprimeret 14 mapper, der står på værkstedet, ned til en iPad, hvor de forskellige bygninger er i. Alt hvad der vedrører el, rør, alt, maler, håndværker, alt er tilknyttet så system. Og det er faktisk det, vi står og kigger med. Du står med iPad'en lige på hånden, og der er så forskellige ting, du kan trykke på. Hvad er det for noget? Vi har for eksempel noget, der hedder opgavestyring, og det er der, hvor vi lægger alt, hvad det kører i det daglige, vi skal ind og lave, eller lovpligtigt tilsyn. Det lægger vi ind under opgaver, og det bliver så sendt til mig og min makker den dag, hvor tingene de skal laves. Og så kan vi gå ind og sætte flueben, og opgaven den bliver løst. Og jeg ser det på iPad'en, og så vinger jeg af som afsluttet. Og det er det system, det handler om med opgavestyring herinde. Ja, så nu snakker du om opgavestyring. Det vil simpelthen sige, at din kalender, den er jo faktisk blevet en lille smule tyndere, fordi at lige inden at vi mødtes, så kom der sådan en notifikation op på iPad'en. Ja, det var den månedlige brandtest, og det var før, at man havde den skrevet på kalender på væggen. Nu er den på en iPad, det popper op. Så det vil sige, at vi kan lige gå herhen, lidt længere hen. Her står der. Hvad er det, der står der henne ved døren? Det er vores ABA-anlæg. Det er direkte, hvis det kommer brand, så bimler det over ved brandmajoren, så kommer der 7-8 mand hernede og en brandbil. Så der er simpelthen... Det er et, hvor vi skal have lovpligtigt tilsyn på en gang om måneden. Dagligt skal vi gå forbi det og tjekke, at systemet ikke melder fejl. Og det er så blevet en vane, at du tjekker det hver dag, og en gang om måneden popper det op. Hvor før der skulle du gå og husk nu det der månedlige brandtilsyn. Og det er iPad'en eller systemet hus DNA en af de fordele, der er i det. Og nu fortalte du mig for lidt siden, at der var faktisk et sted herovre, hvor I overvejede at få en radiator. Og hvordan er det, programmet kan hjælpe dig med at sætte en radiator op et sted? Jamen det er jo, at vi går op og siger, at vi vil have en radiator her. Vi tager et billede, vi sender en tegning ved, vi lægger den ud til smeden, som har været med til at bygge huset. Og han sender mig straks en pris på, at det er, hvad radiatoren koster. Jeg skriver til ham, at sætte i gang. Når han er færdig med opgaven, så tager han et billede, sender retur i systemet, og så kan jeg se, at nu er radiatoren sat op og sætter flueben, og så er den lavet. Og det kan han simpelthen gøre, fordi han kan se alle de rør og ting og sager, der er, inden han ved, hvor alle tilkoblingerne er? Ja, for han har selv været med til at bygge huset, så det er jo en af fordelene med at være i et nyt hus, som vi har her. Så uden at se ham, så står der lige pludselig en radiator? Ja. Altså, er dit arbejde som pedel bare blevet sådan noget kontorarbejde, hvor du bare sidder nede på dit støvede kontor hele dagen? Ej, ikke helt, men mig der er det er blevet administrativt ved, at nu har vi været igennem renoveringen de sidste 7 år. Og det er jo en af goderne, at vi ligesom har nye bygninger, og vi har fået et nyt system til at køre daglig drift på. Kunne du også tænke dig husets DNA, så kontakt os på 40 60 69 70.